Her til TV3-kanalen med 5 i 6-nyhederne. God aften. Omtalen af det snart 3 år gamle mord på den 12-årige Susan Hansen i Fredericia i går har givet resultat. Horsens Kommune vil favorisere virksomheder, der tænker miljørigtigt. Gør de ikke det, ja, så vil Horsens Kommune slet ikke handle med dem. Toppen i fagbevægelsen hører slet ikke efter medlemmernes krav ved de kommende overenskomstforhandlinger. Det mener i hvert fald en lokal formand for Dansk Metal i Horsens. Kolding, ja, de får et nyt storcenter klods op af det gamle. Amtets kraner skal ses efter, og i Kolding så eksporteres de gamle skolemøbler til Letland. Og til sidst, Horsens Kommune vil være forbillede for et mere sundhedsrigtigt arbejdsklima. De vil fokusere på det sundhedsmæssige i dagligdagen. I går bragte vi her på TV3-kantens 5 i 6-nyheder et indslag om mordet på den 12-årige Susan Hansen i Fredericia for knap 3 år siden. Det skete i forbindelse med, at ugebladet Familiejournalen har udlovet en dusør på 50.000 kroner til den, som kan fælde morderen. Politiet mangler nemlig den afgørende oplysning. Hvad karakter har den oplysning, der kan hjælpe videre? Set med mine øjne, så er den uden tvivl personrelateret. Det betyder? Det betyder, at nogen ved noget om en person, der kan have begået den handling her. Det kan også være, at selve personen føler, at der bliver lagt et væsentligt pres på sig under de omstændigheder, som vi nu kører her igen. Og presseomtalen har altså givet henvendelser. Om det lige er det rigtige tip, ja, det kan Asger Nielsen i dag ikke sige noget om til TV3-kanalen. Men indtil videre så ligger der godt en halv snes seriøse henvendelser efter omtalen i går. De vil nu blive behandlet af Kriminalpolitiet i Fredericia. Horsens Kommune vil nu favorisere de virksomheder, der tænker på miljøet. I næste uge så vedtager økonomiudvalget en ny indkøbspolitik, og hvis ikke virksomheder kan tilbyde miljørigtige varer, ja, så ønsker kommunen slet ikke at handle med dem. Horsens har længe været en miljøvenlig by. I 1987 blev byen udnævnt til sund by af WHO. En af konsekvenserne er, at kommunen har købt mere grønt ind. Og nu strammer kommunen op på sin indkøbspolitik. Hvis ikke produkterne er miljørigtige, så kan I godt glemme alt om samarbejde, lyder budskabet til leverandørerne. Det er en politik, der går ud på i et samspil med de private virksomheder at sikre borgerne, som vi servicerer i Horsens Kommune, økologisk rigtig mad. Og der, hvor vi taler om personale, der arbejder med producerede enheder, at disse er fremstillet miljørigtigt. Med den nye indkøbspolitik kommer Horsens Kommune på forkant med et nyt notat fra Erhvervsministeriet, der siger, at der kan stilles krav til leverandørerne. Er det fair over for virksomheder, som måske ikke er helt miljørigtige? Jeg synes ikke her at tale om fairness eller ikke fairness, fordi det, vi lægger op til, det er jo ikke noget, som vi regner med bliver en realitet 100% i morgen, men som virksomhederne i Danmark gradvist må komme til at indstille sig på, og jeg tror i øvrigt, at det vil være en linje, der kan tjene eksportinteresser. Vi må hjælpe hinanden med at få det her udviklet. Her på Elite Miljø i Horsens hjælper man gerne kommunen. Virksomheden sælger og distribuerer rengøringsmidler, blandt andet denne miljørigtige serie. Det vil sige, at det hverken er fosfor, farvestoffer eller parfumer i produkterne. Vi er glade for den beslutning, Horsens Kommune har taget med deres indkøbspolitik, ved at det viser, at vi som selskab har sat sig rigtigt på at være med til at fremstille miljøvenlige produkter, og vi er da glade for, at vi kan få lov at levere til Horsens Kommune, og derigennem være med til at forbedre vores miljø. For at fordele de 400 millioner kroner, som Horsens Kommune køber ind for hvert år, skal virksomhederne for det første lave et specielt miljøregnskab. For det andet skal de være klar til at få deres produktion tjekket i en miljørevision. Og for det tredje skal det færdige produkt være miljørigtigt fra A til Z. Økonomien skal de ikke tænke på. Horsens Kommune er nemlig villig til at betale mere, bare varerne er miljørigtige. Så vil vi naturligvis i en overgangsperiode være nødt til at acceptere, at vi kan komme til at betale en lille mere pris for at få de rigtige varer. Og det er vi klar på. Vi regner i øvrigt med at kunne lave en så effektiv indkøbspolitik, så det stort set ikke bliver at mærke, og skatteyderne vil i hvert fald ikke mærke noget som helst, enten at de bliver sundere. Borgmester Vagn Rye Nielsen oplyser, at også andre kommuner arbejder på at få en miljørigtig indkøbspolitik. Hvornår den nye indkøbspolitik i Horsens vil slå igennem, ja, det tør borgmester Vagn Rye Nielsen ikke sige noget om. Og vi bliver i Horsens. I Horsens der vil kommunen være forbillede for et sundere arbejdsliv for det enkelte menneske. Fremover skal der ikke blot fokuseres på den enkelte medarbejders produktivitet og økonomi. Nu skal der også kigges på de sundhedsmæssige vilkår. Det er et pilotprojekt under Socialministeriet, som senere skal danne model i hele landet.
Det hele koordineres via Sund By-projektet, og det er en udløber af, at Horsens i 1987 blev udnævnt til Sund By af Verdenssundhedsorganisationen WHO. Den er under FN. 5 forskellige virksomheder skal deltage i projektet, som støttes med 500.000 kroner fra Socialministeriet. Det er jo ret nok. Der skal forhandles overenskomst på arbejdsmarkedet i de kommende måneder, men selvom medlemmerne i for eksempel Dansk Metal i Horsens for længe siden har fortalt ledelsen i København, hvad de vil have igennem, ja, så tvivler de på, at det bliver hørt. Her er deres helt kontante krav. Metals medlemmer i Horsens gider ikke høre mere om løn under barsel og et socialt kapitel i de kommende overenskomstforhandlinger. De vil have mere fritid og mere i lønningsposen. Det mener i hvert fald formanden for Metal i Horsens. Bjarne Sørensen mener nemlig ikke, at hans egen ledelse bringer medlemmernes overenskomstkrav til forhandlingsbordet. Noget kunne tyde på, at overenskomstforhandlingerne er et aftalepolitisk spil mellem arbejdsmarkedets parter og regeringen, uden om medlemmernes krav. Det er min opfattelse, at det indgår som et led i det politiske spil for at tilsløre, hvad det reelt drejer sig om ved de her overenskomstforhandlinger. Og vi er jo en af de afdelinger, der føler, at der er råd til at give nogle indrømmelser, også råd til at give noget på de centrale spørgsmål. Og vi mener, at man skal prioritere for eksempel på det, der er beskæftigelsesskabende, det vil sige arbejdstidsområdet. At vi skal have kortere arbejdstid, vi skal have opstrammet overtidsbestemmelserne, vi skal have stop for dobbelt beskæftigelse for at nævne nogle af dem, og så en længere ferie, mener vi også vil have en utrolig god virkning på beskæftigelsen. Det kunne så være med til at få bragt arbejdsløsheden ned, så vi også får plads til de svage grupper på arbejdsmarkedet. For at påvirke Max Bering og kompagni i 11. time, så har fabrikssamarbejdet i Horsens udgivet denne avis. Den påpeger, hvad medlemmerne i forskellige fagforeninger i Horsens mener er det væsentligste ved disse overenskomstforhandlinger. Ydermere så arrangerer de en landsdækkende konference i slutningen af januar i Horsens. Eneste formål at påvirke forhandlerne til at følge medlemmernes ønske. Er det her et fromt ønske, eller er det et realistisk håb, at I kan påvirke de der forhandlinger med det her? Nå, men det er helt realistisk. Jeg mener helt klart, at det påvirker, når at der bliver markeret aktiviteter landet over bredt i medlemskaren, så påvirker det også de folk, der sidder og forhandler. Det er min faste overbevisning. Når vi tænker på det her, er du så tilfreds med den ledelse, der er i din fagforening? Jeg er i hvert fald ikke tilfreds med den måde, man håndterer hele den her proces med overenskomstforhandlingerne på. Som sagt, ja, så er der konference den 28. januar, og det er på Bygholm Parkhotel i Horsens. Arrangørerne forventer godt 300 deltagere, og de første har allerede meldt deres ankomst. En fynbo vil etablere kræmmermarkedernes Bilka i Vejle. Carl Aage Andersen fra Fyns Handelscenter vil i slutningen af februar åbne et kæmpe kræmmermarked i Silvans gamle lokaler på Bødkervej i Vinding. Det skriver Vejle Amts Folkeblad i dag. Kræmmermarkedet får et par hundrede stadepladser, og der er allerede fyldt godt op, det skriver avisen. Det bliver Danmarks største indendørs kræmmermarked. Carl Aage Andersen vil markedsføre gigantkræmmermarked i hele Jylland og Nordtyskland. Fyns Handelscenter driver allerede i dag et stort indendørs kræmmermarked i Odense. I dag der eksisterer der lignende markeder i Fredericia, Børkop og Juelsminde. Vi skal til kort nyt. I dag om et nyt storcenter i Kolding, eftersyn af gamle kraner og eksport af udrangerede skolemøbler til Letland. Kolding Storcenter får måske ny nabo. Firmaet Thorkild Christensen AS i Aalborg vil købe denne grund af Danfoss og opføre et nyt butikscenter. Det skal efter planen stå færdigt den 1. november. Centret skal indeholde store specialforretninger, eksempelvis så kan det være Jysk Sengetøjslager, Superradio, Tæppeland, Køkkenland og Harald Nyborg. Det er planen at rive den gamle Danfoss-bygning ned og opføre et butikscenter på 11.500 kvadratmeter. Etableringsudgiften bliver et uspecificeret 60-cifret millionbeløb. Ifølge Kolding Folkeblad så byder Kolding Storcenter det nye butikscenter velkomment. Butikscenter tiltrækker nemlig andre butikker end dem, man i dag finder i Kolding Storcenter, som i øvrigt ikke ændrer på de bestående planer om udvidelse. Kranerne i Vejle Amt bliver nu kigget efter i sømmene. Arbejdstilsynet er gået i gang for at tjekke materiellet. Det skyldes en ny bekendtgørelse om kraner og spil, som trådte i kraft fra nytår. Den siger, at kraner, som er ældre end 10 år, skal underkastes et eftersyn. I Vejle Amt skønner Arbejdstilsynet, at det drejer sig om mellem 300 og 400 kraner. De har nemlig en lang levetid. Eksempelvis er kraner på byggepladser ofte 20 år gamle, mens en række kraner på amtets havne er fra 50'erne.
Kraner, som er mere end 10 år, skal blandt andet underkastes en ultralydstest og belastningsprøver for at spore revner, rust og tæring. Skolemøblerne i Kolding Kommune er slidt ned, og de skal derfor udskiftes med nye og ergonomisk rigtige skolemøbler. I alt så indsamler Kolding Kommune 2.262 enkeltborde, 2.210 dobbeltborde, 5.494 skolestole, 277 katedre og andet. De gamle skolemøbler skal dog ikke skrottes. De skal sendes til Letland, hvor der er hårdt brug for skolemøbler, ergonomisk rigtige eller ej. Finansieringsmodellen for de nye skolemøbler er i øvrigt enestående. Kolding Kommune besluttede nemlig sidste år at lease de nye skolemøbler. Det betyder, at kommunen kan skifte samtlige skolemøbler ud på én gang. Ved en mere normal fremgangsmåde, så vil det tage 15 år, inden den sidste elev havde fået nyt. De gamle skolemøbler bliver i disse dage samlet ind, inden de om få uger afskibes via container fra Aarhus Havn til Riga i Letland. Transporten til Letland kommer til at koste 650.000 kroner. Udgifterne har Kolding Kommune fået dækket via Udenrigsministeriet i den såkaldte Øststøtteordning. Fredericia Bryggeri, som producerer som bekendt Hoff og Tuborg, skal nu også producere dåseøl. Det sker i forbindelse med overflytning af produktion fra primært København til Fredericia. Der skal etableres en ny tappekolonne med en kapacitet på 250 millioner dåser om året. Den skal bygges i eksisterende bygninger, dog skal der bygges 4.800 kvadratmeter nye lagerhaller. Der skabes 15 arbejdspladser, og de første dåser løber af tappekolonnen den 1. februar næste år. Skål! I skal have en vejrudsigt, om der er noget skål over der. Det vil vise sig, at den siger i hvert fald, at i aften og i nat, der kan Vejle Amt vente let skyet vejr og jævn til hård vind fra nordvest, og temperaturen ned omkring frysepunktet. Altså den voldsomme blæst tager af i løbet af aftenen. Vejrudsigten for i morgen, den siger for Vejle Amt nogen sol, men også byer af slud, sne eller hagl sågar. Vinden, ja, den bliver frisk til hård, men det er ingenting i forhold til i dag, og den kommer fra nordvest. Temperaturerne mellem frysepunktet og 3 graders varme. Kigger vi på torsdag, og så ser det ud til, at vi får slud og sne, og det bliver koldere. Fredag tørt og en del sol. Vinteren, dagene længes, vinteren strænges, så tror jeg nok, det hedder et gammelt ord, og det er jo ganske rigtigt med den vejrudsigt her. Vi ses igen i morgen, samme tid, samme sted, samme kanal, 17.55 til 5-6 nyhederne. Ha' det godt, på gensyn.